Hej, så er jeg tilbage igen med anden episode nu her. Og ja, der er ikke så meget at sige andet end, ja, vi skal spille en kamp mod Køln nu her, så ja, lad os komme i gang med den. Så det, nu ser jeg starter. Tak fordi jeg endelig får lov til at spille som venstre. Jeg er nemlig fucking venstrebenet, så jeg skal ikke være oppe på højre siden. Jeg skal være venstre side, så jeg lige kan løbe op langs siden, så det er lidt spartomt. Ja, jeg gider ikke se den, lad os skip den, lad os skip den, lad mig nu skip den. Tak. Vi gider ikke lige se alt. Glimmeret og glemmeret, når jeg ikke får lov til at give den op i den. Jeg var lige oppe på, at de var dumme nok til at lade det lykkes. Jeg sætter lige hjemme på at defende lidt. Så løber de i vejen for mig. Så bare løber op på plads igen, før jeg ødelægger et eller andet i forsvar. Nej, Køln skal ikke score. Hold op. Hvad fanden er det for en homo start, altså? Det er i hvert fald ikke min skyld, altså. Løber jeg bare. Ah, så bliver trækket for langt der. Ref! Kun ikke jeg tror ikke, jeg gider kalde på den, også, hvor han selv ligger den. Lægger den så alligevel ud til mig. Hvordan kan... Så mærkeligt, at den udbolden kom på dig, sådan set. Oh, well, fuck it. Så kører vi igennem angreb. Hvorfor tager du ikke bolden med? Stor gorilla. And that is fucking how you do it, bitches. Gør det bare på den nemme måde, altså. Det var fandme også godt løb, han lavede der. Det var en dårskilden fandme, der kom med der. Fucking kongeløber, så han var fattet for en gang, skulle han skulle flikke bolden over til mig, da han blev lukket ned. Den skal vi lige se igen, der. Det går. Der er ikke andet for, den skal lige ses igen. Så der. Perfekt også, at lige tager det træk, der lige lægger en slow roll over til mig, og så, ja, ved jeg ikke, hvad forsvarsspilleren laver, for han ikke følger efter mig, men... Lige igen. Stille og roligt, og bare bum. Der er sgu ikke så meget diskuteret der. Vi skal bare beskåre nogle flere. Vi skal fucking vinde den kamp her. Jeg er sur over ikke være den sidste kamp, fordi vi fik scoret nok. Ej, hvad laver jeg? Så blokker vi den bare af. Lewandowski. Lewandowski, stop it. Montoya. Ah, det var min. Sorry, dårlig aflevering. Hvorfor lader du den gå? Hvorfor kan du ikke tage den, så vi kan holde presset, i stedet hvor du giver dem tid til at komme hjem og stå på plads? Hello, ref? Jeg blev fucking holdt tilbage, mand. Defensive clearance, that was. Det prøver vi bare igen. Lad os se, hvis vi gør. Ej, sidenettet. Det er noget pis, men fair nok. Nu skal vi ikke tage at stå og være i chancer, ligesom Sifal til det. Kom, nu bare Jan München. for langt. Men det var dog sgu så bare løbe efter den, så er den rent for sig. Lykkes sikkert. Dårlig løb for mig. Good strong challenge. Jeg prøver sådan lige så vidt muligt også lige at gå lidt mere hjem på midtbanen hjælpe en gang imellem, men heller ikke for langt tilbage, fordi ja... Selv bare med at komme hjem i forsvaret og ødelægge et eller andet. Det er helt sikkert noget vigtigt, at den vil. Sådan som han der, han er stadig tæt, kommer til at gide lige gå ind og lige sikker ned ham lidt, og så bare lidt tilbage igen. Bare lige sådan lige hen og markere sig på dem, og så ja.
Nej. Kom nu ud i ham. Skal jeg vel til at hjem og selv gøre det, altså. Det er sgu da ufatteligt, altså. Ja, sådan kunne jeg også gøre. I kunne også bare smide bolden væk, ja. Sattens. Det var ikke, jeg gjorde ikke. Hvorfor skal du sparke den væk? Og så skal vi bare på plads. Nej, han nåede ikke lige, så bare stille og Intimate. Ellers bare stille, så lader vi med tabe den. Hvad fanden er det for en stikning? Jeg synes, problemet nogle gange er, når man kalder på den, så ligger de den til... Åh, det er ikke godt, det der. Nogle gange så ligger de den til der, hvor det er, du er, og ikke der, hvor du er på vej hen. Så når du for eksempel laver sådan et løb som det der, jeg er i gang med der, så ligger de den til der, hvor jeg er lige det øjeblik, jeg kalder på den, så... Så skal du løbe, du skal være klar i det løb, du skal ikke bare stå og glo, din store gorilla. Godt lige brugt den bold der. Nå, jeg tror lige, jeg stiller mig på plads igen og lige slapper lidt af. Jeg har brugt ret meget min energi, så... Jeg skulle nødt til at bruge det hele jo inden kampen er slut. Og så fik han det gule kort for 10 minutter siden. Det skulle være meget godt gået, at vi har spillet lang tid, uden der skete noget. Ja, han var en gorilla og fik et dumt gule kort. Og så bevælde han, de spillede til mig, og så smed jeg den væk, fordi jeg ikke nåede den skyde. Mavrai. Hold nu op med de der åndssvage vindinger. Jeg gider ikke se på det. Det irriterer mig. Ah, sorry, I mean. Slut. 1-1, og det er det mest for mig, der er scorer. Jeg vil sige, jeg er ikke ligefrem tilfreds med at spille, hvad hedder det, uafgjort i hvert fald. Sådan kan vi vist roligt sige det. Hvorfor du ikke gør... Tak. Gul kort, mand. Ref. Til Ujjar. Anthony Ujjar, eller hvordan nogen skulle tælles. Så bare Thompson, jeg gider ikke lige glemme, hvad du laver. Eller du kunne lægge den et eller andet sted, så Robben kan skyde den af helvede til. Lige nu. Hvad laver de nu derinde? Fucking retards. Ud med det lort. Står den lige skarpt. Du skal bruge 20 år på fat af den bold der, altså. Det er sådan, at det irriterer mig en del. Ah, for langt. For langt. Hjemme er det fint. Marcel Risa. That's a very crisp challenge there. Det er bare godt, det der kølen fik sådan et lort der mål i starten af kampen, altså. Han vil sænke meget røve. Baumgartlinger. It's gone out to the wingman. Jeg elsker de kommentatorer nogle gange. Så jeg elsker især, når det er, at de har gjort det, lad os mærke, at de har det rigtig meget i FIFA 14, mens du bare går med nærheden af feltet. Shoulder will be goal here. Eller så er det på dansk. Der vil helt sikkert være mål her. Ganske underholdende at høre på, at de er siddet og siger det hver eneste gang. Alligevel så halvdelen tiden, så bliver der aldrig en skid. Kom nu med den bold, altså. Nej, ikke give det til mig, offside. Altså. Det går for langsomt, det der Lewandowski, din store. Og så smider den væk, og så kommer den selvfølgelig fri ind for en mål, hvor jeg ikke var klar. Så flytter nu. Uff,
Lad nu være med at lave noget dumt. Og lad mig lukke flere end mål. Jeg bliver sur, hvis jeg lukker flere end mål end nu, altså. Hvad fanden er det for en stikning, det der, mand? Så kom nu op, op på benen, altså afsted igen, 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 afsted igen. Jeg skulle have stoppet den der og taget den med. Offside også. Nej, der var ikke offside, mand. Det var dommer. Jeg gjorde ikke noget, jo. What? Utja, han måske lige komme ind, var han ikke? Hmm. Udenbart ikke. Det var han lavet. Han lavede i hvert fald lidt lige før, jeg ikke husker, hvad. Two players are warming up for the home team. We'll see who comes on. Here's Rafinha. And here's the shot. Let's go. Score. It's been a good score. Helmet. Jeg ved ikke, hvor tæt med at løbe bare hjem på min plads. Det er så træls, hvis vi endnu engang skal spille fucking uafgjort, fordi det er, at ja, forsvaret ligger og sejler rundt. Sjænder det. Altså, om ikke andet er det altid noget, det er mig, der scorer målene, vil jeg sige. Det gjorde ikke noget, dommer. Det gjorde ikke noget. Undskyld. Vi skal aldrig gøre det igen. Jeg næste ikke meget, vi skiftet ud. Jo. Så, kom nu. Så, clear den. Stille og roligt. Ro på. Ball with Lahm. Yassine Benzia. Well, they've built a position that's worth the effort. Offside. Hold op med at stå og trække på smilebåndet. Dumt håndsfag lige der. Prøv også lige nu, jeg løber offside hele tiden. Det, det irriterer mig, når jeg gør det. Selvfølgelig, det er jo, man siger, det er jo ikke noget, jeg gør med vilje alligevel, men... Montoya. Altså, der er noget, der irriterer mig noget, så gevaldigt. Robin. Robin has seemed to get better with each passing year. He certainly stayed fitter, and I think that's been a key to his development for club and. Robin, he's going to be better than last year. He's definitely been quicker. Hvad fanden er det for noget pisse, siger jeg. Så det er lidt meget rundt. Hvad med det fik igen? Weichrauch i stedet for Robin. Nej. Nej, blev for kom for sent. Jeg var ikke klar nok på den der. Ja, skulle det endelig modsatte være bedre. Kom nu lige, drenge. Der er så lidt til tilbage. Nu skal I fandme lige vise, at jeg kan. Jeg mindst få mere skudkraft om ikke andet. Jeg får det i hvert fald noget ud af det, om ikke andet, at jeg gør det der. Ja, jeg bliver med at lave de der ting. Ej, jeg bliver fucking holdt ned, mand. Sorry. Og selvfølgelig ligger den eneste, hvor der ikke er nogen. Det er klart. Frispark, hold nu op, det gjorde ikke noget. Det er sådan gødt. Rute ud ind med Götze. Hvor fanden er Götze ikke kommet ind før her, altså? Lorte dog. Nu skal... Nej, de skal ikke ned og skrue, det gider jeg ikke. Nu bliver sur. Nu har gjort mere, mand. Hvad sker der? Det er måske semi-min fejl, at jeg ikke får scoret på nogle af de chancer, jeg har haft. Det er... Ja. Selvfølgelig kan man sige, det er, hvad det er. Det er part of the game. Det jeg vil også hellere have det udfordrende, end at sætte den ned i sværhedsgrad, så det bliver, ja, lettere. Så vil jeg hellere have det sådan her, så ja. Det kunne da være værre, altså vi kunne da tabt. Nu er den vandet, der er tabellen lige nu. Jeg vil ikke se Champions League-tabellen. Hold op. Europa League, Champions Cup, Deutsche Pokal, nej, Bundesliga. Anden pladsen. Med 1 point mindre end Hoffenheim, så de har også smidt point, det er skide godt. What's that? Simulerer en kamp. Så ja, jeg kottede lige hurtigt, mens jeg simulerer en kamp. Yep, så er jeg tilbage igen nu. Jeg måtte lige simulere 2 kampe åbenbart, fordi ja, de synes åbenbart ikke, at jeg skal være i opstillingen i den ene kamp. Så vi er klar med en kamp mere mod Werder Bremen, så... Jo. Lad os da prøve at se, hvordan det går. Ja... Jeg spiller som mig selv.
Hvorfor skal det regne hele tiden? Nej, jeg gider ikke. Lad være. No, du må gå væk. Så skal de bare ikke have et hurtigt mål mere. Ej, altså, det ser så fedt ud, det der. Jeg synes, det ser så fucking fedt ud, det gør. Og alle fansene sidder med de kære små papskilde, hvad fanden nu er lavet af. Conditions could be better in Munich. The rain currently lashing down. Bayern Munich's lineup. Åh, de tør ikke angribe mig. Hvad fanden laver de? Er det bøsse eller hvad? Skal jeg vel give dem bolden, for de tør gøre noget? Thomas Müller. Robert Lewandowski. Lewandowski, hvad laver du? Push forward from this deepish position. Hvorfor giver I ikke mig bolden, når jeg ikke laver andet end kalde på den? Jeg står og kalder på den helt frit ind i feltet for bander homobøsser. Offside. Jeg synes, det går meget offside. Fordel, siger dommeren til Bremen. Hoffenheim fører Hamburg. Hvor Hamburg er sportsforening. Ja. Kom så, Ribéry, lav et eller andet fornuftigt. Xabi Alonso. Was Xabi Alonso's penalty that put Spain in front against the Dutch. It all seemed to be going very well then. Soon came off Spain in the World Cup of 2014. The good thing about these pitches these days, even when we're getting rain like we're getting here, it just goes straight through. It does, and it means the ball moves so fast across the surface. That's great for attacking. Det er gået dårligt hele tiden. Vi har slet ikke haft noget pres eller noget. Juszewicz. Bayern Munich. They're in fine fettle and looking for another win after that home success against Hanover. Yeah, really good solid win, efficient 2-0. And I can see them carrying it on and winning again. Indkast, det var heldigt, den lige ramte flade der. Jeg synes også, det er en fed feature der med, at ja, den kan ramme flade på den måde der. Så også fladet står og bouncer rundt på den måde, det gør. And that cross knocked away by the defender. Fritz. Scheisse, det var tæt på det der, mand. Scheisse, det var tættere på det der, end jeg havde lyst til, det skulle være. Xabi Alonso. Bayern Munich, so big in Germany, and usually a team that copes with the pressure of expectation. They really are expected to win. They are, and players that come into this club. Du skulle lige have ventet et millisekund mere, så var jeg fucking klar. That mentality. They need to be winners, and they've got plenty in there. He's got that, cleared the ball away, and saved his side from a difficult situation. David Alaba. Xabi Alonso. Thomas Müller. Found his teammate well, and he goes for goal. Sinds vel med at løbe ind foran bolden. Hold kæft, hvor det dårligt. Det er typisk sådan noget, det er. Back. Montoya. Hvem fanden kan du ikke give bolden til mig, der er din store brød her? Jeg skal nok bare lade dem at prøve at lege os selv der. Det hjælper ikke noget at køre ego-tripper hele tiden, jo. Jeg synes, det er sådan der bitch over, når jeg spiller sammen med andre. Oh well. Let's try and see how this can go. If we can speak a little English. Og ja, jeg snakker lidt med en god aksang. Kom. Nu fandt du bolden. Så er det stedet. Thomas Müller.
Hvad fanden er det? Hvad satan det for en måde at lægge bolden på, altså? Jeg kommer op på en plads igen, i stedet for at ødelægge et eller andet hjemme i forsvaret. Montoya. Well, they're in a good position here. Ah, for langt ud, for langt ud. Så meget for langt ud kom, men ødelæg. Thomas Müller. Fortæl mig noget mål. Alt fortæl mig noget mål. Ideen var god, som jeg plejer at sige. Kæft hvor er det ringt det der, mand. Jeg troede slet ikke, jeg ville få bolden. Niels Petersen, åbenbart. Om det sådan er. Alt sådan noget nøje, jeg ikke har haft nogle redninger nu, eller? Det er jo så ikke, fordi de var ved at score, men... det kunne da have været værre om igen, kan man sige. Larm, det går for langt. Robert Lewandowski. Hallo, ref! Hallo, rødt kort. Hvordan kan I spille videre på det der? Fucking lorte dommer, altså. Pause. Pff. Jeg blev fucking nedlagt, lortedommer, altså. Nej, han fik så også et guld kort, kan jeg se. There's the throw-in. They wasted no time at all. But back to Schweinsteig. Goal news from the AWD Arena. Alan McInally. It's the second goal for Hannover. 48 minutes. Det elsker ham, det. Han er så hyggelig over hørt. Javi Alonso. Now Ribéry. You can understand his eagerness to try get in. They're holding a high line. Hvorfor løber du også offside, din store gorilla? David Alaba. Godt det der. Åh, jeg skal nok gå væk, så jeg bolden. Nu bliver det lidt pus. Sebastian Frödel. Schweinsteiger. On to Müller. Javi Alonso. Jeg skal jo spille indtil, når jeg siger det, ikke? 10 minutter efter. Müller. Can he turn away from the challenge here? The crossing position is a good one, thanks to the advantage played by the ref. Bayern Munich ready to bring on a sub. Kæft, det går dårligt, mand. Hvad sker der, altså? Hvis jeg nu bare faktisk var lidt dygtigere til at skille med usurregler. Hvis jeg var... Nu skal vi ikke sige det sådan i stedet for. Nu skal vi have en chance for, at jeg skulle hjælpe, men bare tage den op selv. Dortmund mod Kølen 2-2. Nice. Det må godt, det der Dortmund. Jeg skulle lige der. Jeg tror lige, han er til at give dem straffe. Jeg ved godt, hold nu op med at stå så dumme. Jeg ved godt, jeg ikke bør gøre det, men jeg stiller mig selv stolpen. En man skal jo gøre det. Jeg har så tit set de der frispark gå ind, det er som mest bare. Både andre selvfølgelig, men... Jeg har den tendens til at tit så ofte selv gå ind på stolpen, fordi jeg... Det er ikke altid, der er AI's, der kan lige finde ud af det, og så løber I væk i tid og utid.
Jeg er bange. Jeg kan fucking ikke spille uafgjort med Werder Bremen. Hvad fanden sker? Neuer er sted. Alle er lærer. David Alaba. Here's Ribery. Yassine Benzia. Xabi Alonso. Lahm. He's got a pass out to the... Lahm. ...giving the width on this side of the field. Ah, det er noget, der er en rigtig dårlig clearing. Det er ikke engang clearing. Dårlig ting. Hvad er det nu her? Hvad er det nu, jeg skal kalde det? Xabi Alonso. Sorry, målmand. Jeg gjorde ikke noget. Until the final whistle, as long as it plays, of course, defending. Well, they might not have much of an outlet. They've got nobody left up front. Just defending in numbers, en masse. They've been saved, the defending team, by that offside. Offside. Yeah, they know how important. Så sidder kommentatoren og siger, vi bliver reddet af den offside. Det er en pis. Penalty at the Veltins Arena. Alan McAnally. It's a penalty for Schalke. Schalke mod straffe. Jefferson Farfan. A slight delay as the ref clears the defenders. Okay, big opportunity. Can he score? Strike. Yes, he can. Great penalty. No chance goalkeeper. 77 minutes played. Hvad fanden var det? Thank you very much, Alan. Well, we're going to have a change now. And the manager trying something different in the hopes of getting... Tries his luck. Hold kæft, hvor er det konge, det der. Det er så godt lavet, det der. Fucking god soloaktion, det der. Nogen skal jo også gøre det. Ja, som sagt, jeg vil helst have det meget, der scorer selvfølgelig, men ja, så længe vi vinder, så er jeg sgu glad. Ja, vi har set. Hold nu op. Fucking konge, det der. Jeg kan bare ikke lykkes for mig at skyde den derfra. Altså sådan bevidst, nu skal jeg godt gøre ved et held. Jeg kan bare ikke få den til at gøre det ordentligt altid. Jeg kan ikke gøre det konsistent nok til, at jeg kan ramme inden for målrammen hver gang. Det er det, der irriterer mig. Ja. For det kunne altså være kongen bare lige, ja, lukke den af udefra. Ja. Så skal der passes nu. Ja, nej, jeg vil ikke ud. Nu, no, hvorfor skal jeg ud? No. Så vi fører 1-0 nu. Aktion plus 1, jo. Det er altid ret. What? Samtidig med Thomas virker pludselig usikker i det, han ikke har leveret varen på det seneste, og angiveligt ikke har indfriet sine træningsforventninger. Det er en eller anden lignende, vi bliver håndteret internt i klubben. For helvede. Jeg skal ikke fyre sådan noget, siger tabellen. Ja, så er sikkert Champions League der næste gang. Oh, well. Jeg skipper lige nu her, mens den gør det her, fordi så ja. Så er det også den episode her, jeg tror det passer meget godt på tiden, så ja. Ses næste gang.